Klokken er 18. Her er nyhederne fra Netop Nyt. Din vært er Andreas Jeppesen. For lidt over en måned siden blev en dansk mand anholdt og sigtet for børnesex i USA. I dag dukkede en ny sexsag i udlandet op med en dansker i hovedrollen. En 36-årig dansk mand er i dag blevet idømt 7 års fængsel i Australien, blandt andet for samleje med 2 14-årige. Danskeren tilstod at have haft seksuel omgang med begge børn under 16 og have betalt et barn for seksuelle ydelser. En personbil med 4 mennesker forulykkede i dag på Køge Bugt motorvejen ved Ølby. Bilen kom kørende i nordgående retning, da den kom ud i midterrabatten og væltede. En af personerne mistede livet ved ulykken. Velkommen til det første pressemøde efter Folketingets åbning. Tidligere i dag holdt statsminister Lars Løkke Rasmussen det første pressemøde efter Folketingets åbning. På pressemødet blev blandt andet emner som finanskrise, ghettoer og oppositionens nye forslag diskuteret. Også mailsagen kom op på den efterfølgende spørgerunde for pressen. Her beskyldes regeringen for at have tilbageholdt vigtige dokumenter, som skulle være med til at belyse en mulig overbetaling til privathospitalerne. Statsministeren pointerede, at han har stor respekt for rigsrevisoren, men slog samtidig fast, at der ikke er nogen sag. Der er slet ikke noget at undersøge, sagde han. I aften spiller det danske fodboldlandshold EM-kvalifikationsrundekamp mod Cypern. Tilskuerinteressen har ikke været stor, hvilket ærger næstformand for de danske Roligans, Søren Herskin. Jamen altså, det forbavser mig jo ikke, fordi at for det første har vi fået nogle af de mest åndsvære dage, vi nogensinde har spillet på. Og det er jo samtlige vores hjemmekampe, det er på en tirsdag. Der er altså ikke mange jyder og fynboer, der gider køre herover og spille haller hele dagen på. Fremtiden ser dog lysere ud, eftersom de danske Roligans og DBU i samarbejde forsøger at finde en løsning på problemet. Ja, lige pt. Har vi dialog med DBU om forskellige tiltag, ikke? Og det er så ikke noget, jeg kan fortælle dig om nu her. Du kan i løbet af aftenen følge landskampens udvikling og se og høre reaktioner før og efter kampen på netopnyt.dk. Og nu til kort nyt. En 48-årig mand er i dag blevet idømt 1 års fængsel for forsøg på afpresning af Kvickly i Esbjerg. KBH's lufthavn er den storlufthavn i Europa, der har den største vækst i 2010, og så præsenterede kulturminister Per Stig Møller i dag et udspil på godt 2 milliarder til kulturen. Mit navn er Andreas Jeppesen, og jeg er tilbage kl. 22 med flere nyheder fra Netop Nyt Radio. Indtil da kan I holde jer opdateret på netopnyt.dk.